Hej alle sammen og velkommen til nogle video her på vores kanal. Det er jo J og L's kanal, mig og min vens kanal. I dag skal vi ud og købe en ny PC til mig for min konfirmationspenge, så lad os bare hoppe ind i det. Så har vi været inde og købt vores kanal. You know, min PC er ass. Så vi har fået en fucking ny en for min konfirmationspenge. Undskyld, bande. Det var ikke meningen. Så vi skal lige have vendt det her om. Alt det her, det skal væk. Sådan der. Step 1 done. Step 2. Bruh. Get the PC. Get the... Oh shit. This shit heavy. Oh shit. Step 2 done. Step 3. Få alle ekstra ledningerne væk. Step 2. Pak badboyen op. Så skal vi det her. Der var gerne 250. Good boy. Tom. Pak den op. Okay. Get out. Så. Never mind. Vi lægger nu. Jeg vil lige tilbage snart pakke det her lort op. Holy shit. Jeg fik lortet op. Holy shit. Der var bare en kylling hernede. Fuck, man. Satisfying part. Hvor fucking sætte fucking klister mig på? Hvad fuck tror du det? Videre. Om bagved. Damn, der er mange stik. Nå, videre. Mr. Bombastic. Hvor fucking laver han hen, mand? Bro, det er ikke engang ting på at give mig fucking lader med. Du... Never mind, det var i backup-ledningerne. Hvordan fuck skulle jeg vide det? Backup, bro. De sagde, at det var en backup. Så troede jeg sgu det. Ja. Fuck det. Så får vi.
eller anden motherfucking bozo skulle snakke med en eller anden Katrine, bro. Du er som en Katrine. Gør jeg virkelig det? Jeg vil kraftedeme ikke som en... for satan. Nå, lige meget. Vi skal til ekstra part. Vi skal have alt det her ind, og så... Nu skal vi til noget. Vi ser her. Jeg kan ikke lide til bolden. Okay, vi lægger den her. Nu skal vi til det sjove. Vi har selvfølgelig noget for elgiganten. Eller... det her, det var sådan set bare en pakke. Det var pakkerne med alt det her. Alle de her ting. Så det ligger vi. Har vi tænkt at lægge her. Hvad skal jeg sikkert? Ui, jeg ramte. Lægger vi lige alt det her væk. Sådan. Så lægger vi bare alle dem her heroppe. Kommer vi lige det gode. Men hvad er det så? Man skal altid have et nyt keyboard, hvis man får nyt. Ting skal man også altid have sådan en her. Så lad os få pakket op. Det er faktisk godt stadig at stille den. Okay, lad os få gjort det her. What the fuck? Det var lort at have været åben for før. Nej, det har det ikke, okay. I got a bit scared. Kom on. Starter med sådan en indpakning her. Så pakker vi op. Jeg vil gerne lige sige inden der. Intet af det, jeg har købt her, er en reklame eller sponsoreret. Intet. Okay. What the fuck? Vent, det er trådløs. Det ligger her. Prøv lige at høre det, damer her. Love it. Pakker vi lige helt op, så vi kan se, hvad der er nede her. Det er sgu da ikke en skide trådløs, men der står alt wireless. Jeg har lige fundet scammer shit. Nå, fuck det. Okay, shit. Første er det hele. Ej, det er forhåbentlig ikke sådan et, der skal lade. Okay, første vi ser her, det er simpelthen det her. Det er sådan en til at tage alle de der keys af. Og så har vi en anden hoppeknap. I don't fuck care. Yes. Så går vi videre. Så har vi simpelthen... det er kraftigt sådan lidt, der skal lades. Nej, jeg kan også bare sætte det tror jeg bare, jeg vil gøre. Så har vi ledningen, og så har vi sådan en her, hvis man hellere vil have lidt op. Så lægger vi her igen. Så har vi, I don't know what the fuck that is. Så nedenunder, så har vi simpelthen sådan en lille ting til at putte her, hvis man gerne vil have sådan en ting, man lige kan læse sin navn på. Det vil jeg ikke, fordi jeg er ikke gay, så... hvor sjovt. Selvfølgelig, man er sgu ikke gay, bare fordi man har det på. I guess. Shit. Har vi nogle klistermærker her? Det kunne vi da godt bruge. Hvorfor ikke? Sætter vi faktisk om bag på min skærm. Nej, det gør vi fandme ikke. Vi sætter den fandme på min tv. I don't care. Og fuck det. I med det lort igen. Nu smadrer jeg sladeren i. Det skulle jeg ikke. Godt. Det her shit. Det er
det ryger herover. Ja. Så skal vi selvfølgelig have min mus. Den kan vi passende lige lidt til ladning. For den mangler strøm. Det er ikke lidt sig selv. Så ser man ikke så giver jeg den til ladning. Hvad laver din fucking brems? Godt, så tager vi den her. Åbner vi lige min jakkelomme, fordi min mor hun var fandme med ved at sælge mit stik til min Logitech. Den sidder bare i computeren, så regner hun bare med, det er sikkert bare en virus, det lort skal bare med. Fuck no man, det her, det er masterpiece. Den sætter vi om bagved her. Good boy. Den her. Eller hvad er det her wireless? Det er fandme wireless, eller hvad? Men det er det faktisk. Se. Ja. Den har jeg også herovre til. Den her ligger her. Og den her, ja, den kan vi sådan set bare lade stå. Au! My ears hurt. Okay. Så skal vi også have mine høre. For jeg skal høre ud af mine høretelefoner. Så. Ej, det var det okay. Så skal vi have mit webcam på her. Er vi klar? Vi lukker lige lyset. Nej, jeg slukker lyset. 3, 2, 1. Ja. What the fuck is nothing happening? Det der lys der. Oj, hvad sker der nu? Det her det virker jo stadig ikke. Så skal vi komme i gang. Det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej.